forsikringen. Hey, jeg ved, hvordan du kan trykke af. Ja. Den er opdaget også. Ja, gud, den der. Den sidder på et eller andet. Hvad fanden er fedt, Nicolaj? Fuck, jeg ryster nu. Det gør eddermame, hvor dengang sikringen er lige virket. Yes. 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 Hvad satan, mand, hva'? Det var mega bugt nu. Yes. Jeg har kraftigt fået en bugt nu.